Så bliver det sørme tid til overnatning i Lindestranden igen. Klokken er 4:30, siger jeg lige have en lille stykke rugbrød. Filmer du? Nej. Filmer du, hva'? Du filmer ikke. Det er sjovt, det er faktisk meget lige de samme håndtegn som sidste år, kan jeg se. Så er vi i gang i køkkenet. Vi har et pizzahold her. Kan pizzaholdet lige sige hej? Hej. Og så har vi et frugtsalathold. Ej, hvor ser det lækkert ud. Og herinde der har vi bordpyntholdet. Hej. Hej. Ja. Jamen, nu er det sådan, at jeg faktisk filmer, så... Du kunne fra den dag op i ej, fortæl det til Albert, Maria. Og vi var helt så bange for, at du kom ind af min garage. Vi er lige på. Det blev vi helt så bange for. Og vi stod i løg. Og mig og Bjørk kan venner på båden. Så spiller vi løgdart. Nana, hvor mange har du? Jeg har 4. Jeg har 6, og jeg har spist løgdart. Jeg har også spist ret meget, så jeg har 6. Det ser lækkert ud. Kan I synge den? Yeah.
Hej. Der er en, hvor der ikke er bananer. Ja. Den skal jeg have. Jeg skal ikke have bananer. Den her ret spære. Jo, jeg skal have. Det gør vi Maja. Jeg må gerne spære. Det her Maja må spære. Børneattack! Tak, Mia. Maribon! Meget is! Meget is! Den er ikke så lyserød længere med denne sauce. Tag en bukser af, hej. Hvis det er. Vil I sidde og vise for mig et bært inde på midten, okay? Vis lige for mig et bært inde. Nej, stop. Lige på brystet, så hun faldt bagover. Alt på sin rette plads, råbte han. I skarnet med dig. I skarnet betyder ned i snavset, ikke? Og så lå han. Det skulle nu være så morsomt. Ja, så blev det morgen. Klokken er 7. Bollerne er i ovnen. Og vi er klar til en ny dag. Louis, kan du ramme mig? Næsten. Så tager du bare det. Må jeg godt få noget solbærmarmelade? Må jeg godt være på plads et eller andet sted? Ja, det er ikke solbærmarmelade. Må jeg godt være på plads? Ja, tak. Må jeg godt være på plads? Her. Der kommer solbær i stik. Jeg har en aftale med Anna Grod mere i dag. Wow. Du er godt nok lykkelig, den kanonkonger der. Nej. Jeg er Henry Vester, bogføreren. Jeg har en aftale. Ja, lad os se, hvad det I kan. Så svinger vi pokalerne igen. Skål! Flot, og tak for en hyggelig overnatning. Stor succes. Hvad siger lærerbordet? Den er som skål!